Hej, i dag skal vi spille noget Roblox igen. Noget Jailbreak, som vi også spillede i går. Der er lige kommet en lille mini-update. Der er kommet atmosfære. De har lige puttet en mini-update ind, siger de. Den nyeste lys-ting. Ja. Det. Sidste gang var vi politi, så nu skal vi prøve at røve ting. Så ja, hvis vi lige kan komme ind. Den er lidt langsom, det ved jeg ikke hvorfor den er. Jeg prøver lige at gøre sådan her. Og så se om jeg kan gå ind igen. Og så der. Okay, kom så. Kom. Så, yes. Okay, vi er. Og der er godt nok meget mange fængselsfanger. Hvis man kan sige det sådan. Der er ikke lige noget politi i nærheden, så... Kør. Ej, kør. Kom nu, ja sådan der. Men så tænker jeg bare, håber jeg har en god dag indtil videre. Det har jeg i hvert fald. Men der er lige kunne vist gået en herinde også. Ja. Sådan der. Ja. Okay, nu kører vi bare lige over her for den Lamborghini, som... Ja, det hvor det gik galt sidste gang. Hvis jeg så den video. Så lige farve den. Og så kører vi bare. Tak for 3 likes på alle de andre videoer, jeg har fået, og tak for 2 abonnenter indtil videre. Det er jeg rigtig glad for at sætte stor pris på. Og også alle visningerne. Der kommer i hvert fald til at komme video ud hver dag. Nå. Desværre fik vi ikke noget keycard. Måske er museet åbnet. Det håber jeg. Det var lige en politimand. Jeg skal ud.
Jeg ved ikke, om I lå mærke til det i sidste video, men jeg fandt ud af, at jeg missede en røver på et tidspunkt. Han stod lige ved siden af mig. Jeg ved ikke, om I så. Der er nogen her. Ja, der. Nå. Det er sådan, det synes jeg, at så skal man altid gå herind. Kan I se den gun der? Det skal vi over have fat i, fordi så sker der en glitch. Jeg har stadig tasken, men jeg kan bare ikke se den. Og den her, det er ret fedt. Det er sådan en revolver. Ja, den her gun, det tror jeg ikke. Den kender jeg ikke særlig mange, der vidste var der. Jeg hader, når de ikke gider. Okay, så. Endelig. Hvor er min bil? Nå, den er der. Og så skal man bare ind i en bil, og så sådan der, så har man den. Closed file. Den er jo slet. Kan I se den der? Den får man penge ud af. Så kan vi vide, hvor mange penge vi får ud af det. 1500. Jeg kan faktisk godt se, at det ser lidt anderledes ud med den der nye opdatering. Det er den, jeg sparer op til. Lige nu har jeg været halvvejs nærmest, skal man sige. Og jeg har næsten kun været kriminel, så. Og ham der. Han siger, at han ikke har været kriminel, og han kun har været politi, og han har 98.000. Det er ret godt gået. Det er anderledes. Ej. I camp. Sådan der. Så ved de andre også det. Okay, måske er vi heldige, at vi kan få et keycard lige her. Hvis vi er heldige. Ja, sådan kan man også slippe ud. Dum dig.
Ja. Der kommer også en ny episode Minecraft ud i dag. Så det kan jeg også godt glæde jer til. Der har vi Cargo Plane. Har vi sådan en der. Kom så. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kører i den her. Det er meget sjældent, man ser nogen køre sådan en her. Men hvis man er en kriminel bande, så er den er ret god. Jeg har nok lige brug for nogle guns. Nej! Ja. Det kan man vist godt kalde et uheld. Hvorfor jeg har ikke købt Tesla. Nå. Jeg kan ikke huske, hvor der er gunshot. I hvert fald garage her. Ja, den er lige blevet rød. Okay. Den har bare åbent snart. Eller så tror jeg, der er det andet center. Hov. Nej, nu glitcher det. Okay, så. Ja. Så kan man bare bruge det her. Okay. Hvis han lige laver den der. Sådan. Og så se om jeg kan finde ud af det her. Jeg plejer at være helt vildt dårlig til det her. Helt lige, det ser ud til, at jeg kan finde ud af det. Eller hvad?
Ja. Nå, okay. Jeg ved stadig ikke, hvorfor prisen falder for, hvor mange penge man får. Der er bare nogle ting, jeg ikke forstår. Der har vi jo toget. Okay, der var en politimand. Sådan der. Det havde været lettere med en helikopter. Han lå ikke mærke til noget. Ja. Det tror jeg også var ved at være nok for den her video. Og jeg har en god idé til, hvordan jeg skal lave min outro. Nu skal ham politimanden få sig en overraskelse. Så. Haha. Ja, vi ses næste video. Og så hej hej.